har en gul ting rundt om hele mit spil. Border, hele vejen rundt på skærmen. Nej. Det er da pisset. Ja, det kunne godt være dit hack, der ikke ligesom hejder sig selv ordentligt. Ligesom klar. Og så er det klip nu, vi. En gammel klip med hende, der snød på stream. Ja, ja. Hvor det var sådan, oh my god. Ja, ja. Det er hendes my fans, og jeg spænder over her. Clara! Og man kan bare se hele streamen. Og hun kører sig, altså. Det er det dummeste skuespil nogensinde. Bare se en flere løb rundt. Flere runder løber rundt. Og man kan se dem løbende på banan, fordi... Ja, hun indstillede også settingsene og sådan noget. Men jeg kan godt lide, alle pros, der sådan sad og kiggede på det efterfølgende, de sagde, det er godt, hvorfor skal jeg indstille det aimhack i stedet for warlink. Og hun kunne fandme ikke ramme noget. De to første i connector. Shomi og Damien. Damien kan blive sådan dum. Og så de andre ud midt. Du tager den op igen, Damien. Shomi, smid! Tag en pros. Okay. Nice. Same. Jeg nåede ikke lige bank. Hold lige lang. En bagfra. Og en lang. Oh, okay. Ding. Oh, shit. Oh, nej. Kønne, du er klar til at svinge, hvis der er en, der pusher mig, ikke? Jo. Og det er uden shift, ikke? Jo. Jeg har lige... Jo. Du har anbrændet. Ja. Nej. Kan I alle sammen komme ned her ude for en monster? Op ved Kønne? Også mig og Lilla, eller hvad? Ja. Også mig og Lilla. Ja, show me. Dig, Lilla. Jeg er med. Jeg kommer nu. Ja, det er langsomt. Lige så prøver vi at komme ind her, så flasher jeg ind, så kører vi. Så de kan høre mig, hvis jeg går her. Er I klar? Ja. Ja. Bare kom tæt på. Åh. Banen er kort. Ja. Jeg blander mig. Nice. Barrels. Ej, Engel, pap! Ja, my bad. Det er så højt. Ej, nu har jeg fået bunden, ikke derfor. Højt side, kun. Jeg hader den her. Det er en ekko på korten. Jeg er ikke tæt på. Ej, det var slet ikke kogisk. Jeg får bare blandt. Det er en godt mulighed billede. Med. Tak. Kommer hun under? To under. Oh fuck. En lang. Jeg holder sammen. Okay. En der smukker sig frem. Hang eller sådan noget. Han har taget sig ned. Han har taget langt ned i grus. En død lang. Der er en grus. En grus. Jeg holder bare gæst her. I flash, så hører jeg pikke ud af sig. Hvor er du henne? Ja, jeg connecter. Så du kommer op igennem connectoren, jo. Okay. Han kiggede på. Nej, han sidder og ramte ham ikke engang. Kiggede lige op på mit kort for at se, om jeg kunne se det. Oh, nej, så piger han med. Hvem pig? Okay. Ja. Hvem vipper ud lang og pigger med en P90? Jeg elsker det. Det er ikke første gang, du har sagt den til den. Nej, det er nemlig. Det havde været træet, skynd. Der var du så. Det kan du godt kunne. Nikon. For ham. Nej. Det var sgu artstyle, jeg ved ud af det. Nice. Oh. Ikke lige her, men jeg vil gerne have en SMG. Nej!
Ej, det er anden gang, hvor det her, det sker. Er det så om sidste gang, hvor det var lige lige noget blandt? Det var det med shotgun, ikke? Jo. Kønne, kan du ikke lige komme med mig? Okay. Resten måde igen. Nice. Du er enkelt ud bag os. Ja, hvordan er det mig, der bliver ramt? Fuck, en, der kom bagfra. En er her. Og... bagfra, skal du? Ja, en gennem connector. To heaven. En birthday. Vi er... vi... ja. Pumpe mig lidt i ingenmandsland. Er kort, tror jeg? Ja. Prøv bare at få bumpen hurtigt, han er kort. Ja, der er 30 tidspunkter 2 AV. Never mind! Så flækker han den bare. Puh! Jeg kan droppe en AK til en eller anden, hvis nogen har. Sådan der. En høj! En er piget. Ja, birthday. Ja, det også. Bare lige stå lidt, stå. Ikke til flere meter. De pusher os. Og er lang. Okay, eller bare gør det her, det kan man også. Det er fint. Jamen det var fordi, de pushede dem. Nå. Nej, langt ham pigget. Oh. Han er monster. Kom, vi kører af. Flash okay. Oh. Du flashede dem. Okay, jeg vidste ikke, der kommer en tilbage. Ja, det er godt, ja. Jeg rækker. Kom igen. Okay, det kommer også bare fra alle sider. Ja, ja. Yep. Det var flexshot. ham det han får ikke sendt nudes i hvert fald. Nej. Nice. Så er ikke nogen gæst. Gæsten hjemme oppe i langen. Han er langt, rigtig langt oppe i langen. Hvor er han så mig? Okay. Helt. God mål. Au. Blot. Svagt. Ej, tager du bomben med, Jange? Ja. Er der flere, der skal skyde igennem, eller hvad? Død monster. Ja, så vi skal ind af, eller ved B hedder det. Ja, ja. En høj. Død. Nej. Gale, Jange. Jeg holdt kæft. Sorry. Hvad mener du? Det lød som om der var flere connector. Flik. En... okay. En der pusher mig. De to, der var der. Ej, var det ringe. Det ringe! Han er givet 87. Ja. Nice. Han er. Kør på den. Der er en mere. Han er nok heaven, siden han kastet den der smoke der. Han er fucking dobbelt i hende. Ja, det gør jeg nogle gange. Det er derfor, jeg gør det. Hold kort. Han er en monster. Lang. det er langt, det der. Når manden er kort, så er det langt. Så det er derfor, man dobbelt summer nu. Hvorfor ligger jeg ikke nederst? Damage, hvad har du lavet? Han tog alle sine kills i sidste game. Nu holder han pause. Okay. Lang. Fødder på ham. Nej, han har en deal. Hvor meget jeg løber. Men jeg glemte at købe. Og. Jeg flyvler. Han er lige sådan en deal land. Han står ind i toilettet. Det er sgu Mason. Vi ser venstre. Nu, der skal du peek med jo. Jamen, det skulle du måske have sagt, du gjorde. Jeg har 10 HP. Kan vi ikke bare alle sammen peeke ham på samme side? Jo, kom, vi tager den sammen. Han reloader nu. Er klar? Han er lige her så. Go. Hvordan? Jeg glæder på at købe, det var ikke helt mening. Nej! Kønne, lad være med at løbe over en deagle, for så at gå tilbage til den i en fucking kont.
Jeg så ikke en del. Jeg troede en klok, fordi der er en klok på samme skin. Jeg tænkte, når I tager den bare, så tog du den ikke, og Ingestrup tog den heller ikke, så smed jeg min Tech 9. Og så kom du tilbage og lige snuppede den. Det er fordi, jeg troede, det var en klok, fordi de har deres skin, der er til at tænke klok. Og det siger jeg. Det er dig. Jeg rent faktisk ikke smidt os med. Ej, der fik Engel, han fik jinxet sig selv ved at spørge. Ja, det går nok andet. Det burde jeg også være, vil jeg sige. Engel, bare gå ud i korten igen. Godt, der er nogle stykker, der er nogle stykker. Han er inde i, han er inde i. Åh, I melder. Der står jeg over. Hold igen. Nice. Er det sidste lang, eller hvad? Ja, han sad helt af fanden. Okay, så løber han helt bag stenen. Kan du booste mig? Ja, selvfølgelig. What? Selvfølgelig. Booste mig til global grunde. Christian, man? Okay, det gad ingen af de andre der. Nej. Hvad? Det gad de heller ikke. Det er bare party. Ja. Okay, jeg troede lige, det var ikke gældende. Jeg hører ikke connect. Nu connecter, han er ram 85. Den er fræk, den der nof. Den er god. Det er den her. Åh, nu kigger jeg så på Engel. Det er en fejl. Der er... Der er masterclass herovre. I envejsbanditter. Du ryger lidt, Nufi. Kunne jeg ramme alle på den nøs? Nu må jeg også ramme nogle stykker. Okay, der var en, jeg ikke ramte. Ej, så kommer han frem. Det er den kont. Nå, den er gros. Jeg klør lige mit øre. Så pikker jeg ham. Oj, bait. Okay, jeg larmer lige lidt Le bait, le switch. Oh, bass. Oh, en snortop, mand. Hvor er de pæne nu, eller hvad? Oh, okay. Fucking hell. Altså han der, når han lige turn on, ikke? Så rammer han godt. Kan en lige sidde og kigge ind i væggen? Bare lige, så vi ikke bliver... Død. Okay, kom bare, kom bare. Den falder tilbage. Kan jeg komme op igen? Nice enough. Nej, toilet. Ud connector. Han rammer to gange med en deagle. Vi skal lige have våbnet med noget. Jeg har en AV. Ja, vi skal... Kan du ikke bare holde på site med AV'en, og så går jeg ned på det her? Nice. Den sidste ham, der ikke gider. Han er sikkert deres porn eller andet. Jeg kan en AV mere. Ja, jeg er en gøring. Nice. Ja, jeg sidder stationen på en bund. Ja, ja, jeg havde godt. Jeg havde godt kørt. Vil du have en M4? Ja. Ja. Skal vi ikke lige blive bort om der, fordi det er jo heller ikke sjovt at spille mod. Jo. Oh nej. Bort. Han er planlet ikke default. Nej, men det er på den der rundt, fordi... Det er den make-kønne. Jeg kan bare se, at... En lige nedenunder, der kønne. Nice. Eller så var det måske ham. Ja, muligvis. Og jeg er ikke kid. Nej. Kønne... Åh, kort. Kort. Kønne skal det. Skal have en, der kan spane. Han brænder. Okay, jeg ved ikke, hvordan jeg rammer ham. Noget toilets. Der er en død, bros. Kom op, bro. 2-3 vand. Corner bitch camper, han er ikke til rest. En, der kommer tæt på den. Han kører på 90, så det går fandme brokker sig. Sidst er nok noget grus. Der ligger en smoke et eller andet sted. Jeg har en smoke. Ja, smoke bomben, og så... Der mission har kit. Ja, det er mig virkelig dårligt her. Min shield ham! Åh, oh, nice. Der ligger en kit. Jeg tror, jeg har kit. Er det jo det? Right? Hvis du bare går lige frem, så er det køn. Er ikke kit? Du kan ikke slippe den køn i hvert fald. Jeg går lige frem. Åh, her. Og der. Okay, den vej. Og lige siden af. Du er mere til pølse. Ja.
tavle sagt der. Er en af dem, der har 12 HP? Åh, der. Det er din mor. Let's go! Jamen, jeg kunne bare høre ham, der kunne bare løbe bagfra. Jomis mor har 12 HP. Ja. Hvorfor vil man tage... Ja, det, ja, det forstår jeg heller ikke. På en rundt, men det er måske... Ja, hvis man lige lægger til at spille mere, så lad os da få den first track til mig. En, legepladsen. Det er ikke bare sådan en B-hold, det er det. Og der er to op af. Ikke umiddelbart. Hvis du hører noget, så sig lige til sig kaster. Jeg gør det, Shumi. Der ser ingen B overhovedet. Jeg pusher. 94. Nej, ikke nogen. En død. Så sidste ham der, den sidste så. Ja, den sidste er altid den sidste. 6 ja. HP. Det er ikke meget HP. Nice. Pretty nice. Det er good, very nice. En P for carry. I lige måde. Tak. Hvordan hedder hun der? Jamen, der er sendt nudes. Jeg har lige skruet op for Isco, jeg kan stadig køre. Hvad er det her for noget? Det er simpelthen, så han kan se det, så går han ind og længere væk. Du er ikke nået til der, hvor det er, han begynder at komme ind med sætningen. Det der, hvor det er. Jeg forstår det ikke. Jeg kan se, at han siger noget. Jeg kan ikke høre, hvad han siger. Og jeg kan jo høre alt i en game, jo. Så jeg ved ikke, om det er en Discord ting, jeg ikke kan. Hvad siger du? Åh, oh, jeg går spise eller andet. Hvis så slemt kan det ikke være, at de andre får summe hele dagen. Tons planteren! Ja, jeg prøver at færdig. Jamen, jeg skød også bare efter. Det var bare nakket. Jeg holdt ham lidt. Engel, du kræfter den i førstepladsen igen. Hvor sagde du? Og vel midt. Der tager det kun. Der er en uden midten, hvor jeg flyder på. Ja. One. It's a clutch king! Og spray master. Ej, hvor er det dårligt. Ej, hvor er det skidt. Ah, det var nok. Okay. Let's go, Jim! Destroyed. Det er disgusting, det der. Show me, den går ud til dig, den der. Men så, jeg kunne godt tænke mig, at det er en 4, hvad map spiller vi? Destroyed, eller hvad? Yep. Det er den. Og det er derfor, I skulle choke med vilje. Det var for et highlight. Det var for et highlight til Nothing Gaming. Ej, det så meget anders. Men er der nogen af dem, der low? Nej. Hvor er der 14 i? Oh, what? I står røget. Hvorfor sådan får du også? Jeg tænkte, jeg ville bare løbe ud på knifen først, og så håber Brian var low. Det virkede ikke så godt. Men om jeg så havde haft en AV der, havde jeg jo ikke fået ham den, når han laver det lort. Han sidste er jo low. Intet kæft. Ej, det var ham der. Nå. Den har du. Nej, for dig. Jeg kan ikke finde dig. What? Spiller han bare ikke der? Jeg har ikke idé. What? Kak blip with 8, yes. 82. Nej! Nej! Umuligt, det der sker! What? Jeg skal jo helt lov at play det, altså. Kan du droppe mig en dølle? Åh, jeg droppede den bare derovre, ja. Au. Åh, oh, ham der, han one-tapper mig hele tiden, han kan ikke lide. En bit. Åh, der er en der. Ja, jeg er så gang med pushet.
har en rampe. De to midt, to midt. Flasher lige om, flasher lige. Er noget midt, ikke? Jo, men jeg stiller mig helt tæt på her. Hey, vi er nede. Hvor irriterende gjort. Jeg har brug for en voksen. Ja, jeg tror også, jeg har brug for et par voksne, fordi jeg tror, jeg har bestykket mit ord. Han tog med... Du har en hoved, ikke? Kan vi kigge med? Ja, jeg har smået den. Er der nogen? Nice. Det er der. Okay. Stærk såret, tre fjender kunne... Tak. Sejt, sejt, sejt. God sejt. Stop dem. Hvordan kunne jeg stadig få videre sidst på den? Oh, jeg ved ikke. Den er faktisk død. Nice. Hvor er jeg gået? Åh, helvede. En kommer tæt på. Få bomben og flyv, flyv af. Ja, nu. Nice. Masser liv. Den har bomben. Den afleder du lige. Han så mig ikke, vel? Nej, det tror jeg. Nej, nej. Umuligt. Han kigger den anden vej. Hvor han ikke går rampen. Ja. Jeg har tænkt nok hænge bag dig. Han når det ikke, sådan ikke. Han er løbet. Ja, han er nice. Han er løbet. Han går nemt at nå det. Ej, det går ikke. Jeg ved, jeg sender kæt, hvis han er kæt på den. Ja, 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 ja. Nice, det er godt reddet. Det var en rad lige runde. Simpelthen. Der er et scope på A i hvert fald. Fuck. En død net. Løber op B. Ja, split B. Kom ind, bacon. Og så CD, CD. Ah, fuck. Han er mod CD. Han er 16 HP. Nej, 13 HP. Nice. 13. 13. 13. Nice. Lad, kom bare gå på ham. Er så fed. Han har ramt det to gange. Nej, en mere. Nice. Oh my god, der står en bag. Så bombe B, bombe B, bombe B. Flyv B, flyv B. Ring mig B. 40. Hvor har du en? Hvor har du? Tror på dig selv. Ja. Det var næsten rigtig godt. Hej. Hvor er den? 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 Hvor helt klods. Gal en gamer. Nej, en gamer. Jeg hader Galil. Nogle gange. Det var ikke Galil. Det er på bag dig. Højst en af. Ja, men der er også kun en B, er der ikke? Ja, nej, vi nakker to B. Ja, der er... nice. Den sidste var midt. Engel, du er on fire. Ja, det er fint, det er fint. Ingen som tager sig det. Kom tilbage til. Kan du komme her, kom her, kom her. To ramme. En ramme 26. En headshot. Nice. Det var blander. Eller det var defuse.
Okay! Kønne, rolig. Ups. Hey, kønne. Uff. Kønne. Okay. Så de er sådan rimelig meget sejler fra. Ja. Okay, kønne. Yep. Connectoren. Der er en, der pikker på pomfrit nu. Åh. Oh. Han. Nice. Tag bomben med, eller ikke? Tag bomben med. Vi kan komme midt og bare ikke helt, så. Er der lige en, der gider at gøre noget i sandbags? Kast en nade. Er ikke nogen måde. Ja, okay. Der sad han. Okay. Lige midt på sig. Død. Nice. Jeg planter. Jeg havde købt en bison, han fortjente ikke at dø på den måde. Han er... Back to. Fuck. Det kan godt tage, hvis det er. Jo, det er ikke så mange. Kom frit, omgang. Okay, han er gået ud. Hvad the fuck? Det var brugt drop af en AK. Hvor? En startfuck piger mig to herovre nu. Arrgh, du er tændt. Tisse to var på A. Tisse to A. Han er midt nu. Ja. Kold. Boy, it's free. De er så mad. De er så mad. Han er boostet. Nice. Der er en med på sejlet, nej! En kort. Eller et pomfrit. En med på sejlet. Jeg har ikke været. Kom igen. De sad bare to på kort, så altså, det er sådan lidt. Du har den her. Hvad kan vi reload efter hver? Bare lige. Ja, men det er en vane. Dårlig vane. Ah, kom igen. Kom. Hey, vi er close. Nå. Hvor er han gået? Fuck. Nej, jeg havde bum! Den havde jeg ikke, da vi startede runden. Nej, jeg døde lige på bag dig. Ja. Nice. Kom, fælde. Fuck. Hey. Det hedder det. Great. Nej. Dang it. 40 minutter for at spille uafgjort. Oh. Fanden, det havde ikke sket i Valorant, det der er altså overtime. Det er rigtigt. Fuck, jeg havde en dårlig T-side. Jeg har haft nogle gode games. Ja, fedt games.